Charlotte Amalie på St. Thomas foran Fort Christian fra 1671. Og vi har glædet os rigtig meget til at komme og se det her fort, som er for den Scholtens gamle. Men desværre så er fortet lukket. Det er under reparation. Og på et skilt lige hernede, der står der, at det faktisk skulle være færdig her i år 2006. Vi er altså i 2010 nu, så det er Karibis tid, de arbejder på herovre. Det er lidt ærgerligt, men flot er det. Black is the color of my true love's hair. His face so soft and wondrous fair.